Godmorgen her fra Olsens hjem. Det var ikke meningen, jeg skulle optage video i dag. Jeg er stadig træt efter at have været småsyg. Så, dagens projekt går ud på, at jeg vil rydde den her hylde her med alle mine ting, der er taget fra. Tusindvis af ting, jeg har købt, som er på et auktionshus, som jeg har fået franaret alle mine ting. Så de har taget røven på mig der. Der er 40 kasser ting, jeg har fået hentet, og 30 malerier, og 300 dele porcelæn, og jeg har ikke fået en eneste krone for det. Så det skal jeg have gjort noget. Jeg har sgu bare ikke rigtig overskud til det. Så det er jo ikke så svært. Jeg har brugt masse penge på de klodskasser, så det er jo faktisk bare at samle en kasse og få smidt de ting i her. Så det tager ikke lang tid, så jeg kan optage, og så har jeg en praktisk opgave også herude. Her har jeg min både en ældre dame, så der er dobbelt sikkerhedslås og alt muligt. Så det ved jeg ikke, jeg putter det på alligevel, så nu er det der. Så. De her ting har stået hele weekend, fordi jeg er syg, så de må selvfølgelig ikke stå her. Så aviser skal i et andet rum, og det skal smides, hvor der har været en container i gang, som ikke står der mere. Men nu stiller jeg de ting alligevel. Så det var ikke meningen at lave en lang video, men jeg er blevet smårask, så bare sige godmorgen og god mandag og god ny uge. Det er min varmluftblæser. Det er grunden til, at jeg er blevet rask. Den har stået 2.000 watt flere timer. Det koster selvfølgelig nogle penge, men det er sgu bare ærgerligt. Så. Og det der skal pakkes ned. Og et eller andet. Jamen, det er ikke for lang video, og siger godmorgen til jer. Og god mandag.